Yo guys, hvad så, velkommen til. Så jeg har Jens med, han lige her. De er Noah kommer senere. Han sagde, trøjen er perfekt. Jeg håber ikke, det er okay at filme det. Ja. Ja, Noah kommer senere, det, så i dag skal vi hygge og glæde til stream senere, guys. Hallo. Ja, go Jens, kom nu. Hold nu kæft derovre, mand. Altså, små børn. Okay. I dag skal Jens, han skal lave en salto, hvor skal lande den. Nej, det er meget bedre sådan her. Det er meget bedre, en, der filmer jo. Yeah. Du skal godt filme mig senere så. Film på din kanal så, hvor jeg lander salto på din kanal. Okay. Det er sådan, du gør min. Okay. Ja. Ja. Du må godt tage, det kan være sådan en 5 minutter, der siger. Ja. Hvad betyder det? Lange tid prøve det her. Ja. Jeg har 4 minutter. Du kunne godt prøve. Det er svært. Ja. Opnår det. Jeg har lært det, guys. Jeg kan vise det senere på Jens kanal. Glæder til video senere på Jens kanal, hvor jeg lander salto. Ikke? Følg mig. Hvad? Følg den. Ja, følg os begge to, subscribe og skriv en kommentar til Nora også. Men nu så videre videoen. Nu skal like, skriv en kommentar og subscribe og alt det der. Mærke noget. Det giver 10 års held. Og det er gratis, og det koster ikke penge. Så lov mig, I gør det, guys. Støtter mig. Det støtter os rigtig meget i vores arbejde. Ja, ja, vi tjener ikke penge, men altså. Kom nu bare. Ja. Kom ind, skal jeg godt. Du gør det før. Fuck! Ja, ikke råbe så meget, okay? Ja. Kom bare. Tro på dig selv, og du skal ikke tage for lang tid. Ikke det. Hvis Jens lander nu, så får vi alle sammen pizza i dag. Vi skal pizza i morgen, så det er klæder os et eller andet mærke, når det er. Okay. Jens, han lander ikke en dag. Kom nu bare, det kan jeg godt. Kan nu han lande i dag? Lad os se. Det er en fed trampolin, guys. Jeg er meget, jeg ved ikke hvorfor. Ja, er du okay? De der mennesker larmer mere end os, som godt. Vil du blive ved, eller vil du stoppe? Ingen mere færdig. Okay, ingen mere, så stopper jeg. Og for eksempel, det bliver video, der ikke se. Vi skal lave en hobbyvideo i dag. Ja. Sorry. Nu skal jeg faktisk pisse. Kom nu. Okay, jeg vender lige om hurtigt her. Nu skal se, hvad han kan. Det gør den anden måde. Bro, du har spist meget af havgæng, kan man sige. Okay. Nå. No. Okay. Super. Ja. Det er min nede græs imens. Meget flot have dog. Og helt dernede har vi en låge. Prøv, har du det dårligt, eller hvad? Nej. Jeg skal ikke råbe så meget. Det kan min mor faktisk have. Nej. Godt, du råber så lidt der. Det er rigtig godt. Din trøje falder ned på græsset. Eller, ja. Nan der ind der ind der du. Nej, hvad fanden du landede, skulle altså falde ned bagover. Ej, gør det, kom nu, kan jeg. Kom nu, kan jeg. Psyk. Undskyld. Det er bare jam to sick. Du lander ikke vel? Hvad fanden du lander rigtig nok til bare huske at lande sidde på benene. Hvad er det mig? Okay, super. Vi ses i næste video, guys. Hey, hey.